Hej, velkommen. Jeg hedder Mikkel. Og jeg hedder Andreas. Og vi er The Alu Boys. Og i dag skal vi snakke om aluminium, Aluminium. som er et metal. Ja. Det bliver rigtig spændende. I dag der skal vi se og vise, hvad man kan gøre med aluminium. Hvad man kan bruge det til, hvor det er i din hverdag. Hvad du ikke skal bruge det til. Ja. Og det bliver rigtig, rigtig fedt. Altså, Og vi glæder os til at komme i gang. helt utroligt. Ja. Vi kan også have lavet den kedelige del af arbejdet her Det kan vi så godt tage til at starte med. Altså, der er sgu ingen, der gider at høre på det alligevel. Så er det nu skidt bedst høre. Ja, nu skal I kraftigt med efter, ellers så smadrer jeg dig, kan jeg godt love dig for. Der er nede på bagen direkte. Kan du lige tykke ud af munden? Ja. Okay. Så men her kommer det så. Altså, vi har noget blankt papir her, hvor Andreas vil fortælle lidt om, hvad det aluminium er. Altså aluminium det er jo et grundstof af rigtig mange grundstoffer. Det er endda i det store periodiske system. Der er jo det store og det ekstra store. Ja, det er meget stort. Det er meget stort. Der er i det periodiske system, der har det atom nummer 13. Det vil sige at det består af 13 atomer. Meget enkelt. Dens forkortelsessymbol det er Al. Det er Al. Og det er et let hvidt metal. Det vil sige at det er et af de metaller, der er i det periodiske system. Det danner Al plus 3 ioner, og det gør den jo ved så at afgive sine 3 yderste elektroner i skallen, ikke? Så, aluminium det har jo så det her med E-nummer, som den har det så som E173. Ja, så tager vi et nyt papir fra til historien. Ja, vi skulle gerne fortælle lidt om aluminiums historie. Aluminium blev for første gang isoleret i 1824 af H.C. Ørsted. Bøsse, ja. Tidligere har man traditionelt tildelt æren til den tyske kemiker Friedrich Wöhler, en god ven af min, der har udvandt aluminium som et gråt pulver i 1827. Wöhler har i brev til Ørsted erkendt, at det er Ørsted, der har lavet grundlæggende arbejde med at isolere metallet. De første metoder til fremstilling af aluminium var ikke velegnet til storproduktion, og de første mange år har metallet en sjældenhed med priser på niveau med guld og platin og diverse. Først da fremstillingen ved hjælp af Elektrolytiske metoder. Ja, tak skal du have. Jeg er sgu ikke så god i dag. Som blev udviklet i midten af 1880'erne, kom der gang i større produktion af aluminium. Det var sådan nogle af historien. Aluminium, det har man jo lavet sølvpapir af. Af mange grunde. Har du noget sølvpapir? Nej. Sølvpapir her. Det er pissegodt Termovarmer. Rigtig god termovarmer. Og det kan også holde på kulden, hvilket vores film skal vise lige om lidt. Så er det sgu forsøg. Ja, hold nu kæft, mand. Det bliver godt. Der ses det jo så. De to isterninger, og jeg pakker den varme, den der har været isoleret inde i sølvpapir, den pakker jeg ud nu. Og det ses tydeligt. At den er større end den anden, som ikke har været under isolering. Nu fik vi dem ikke smeltet helt, fordi så lang tid kunne kameraet desværre ikke optage. Men det er tydeligt, at den har haft det bedre, og den er større. Og den ikke har svært lidt lige så meget. Og den har altså ligget der et par minutter. Ja, og det er et pissegodt forsøg til at vise, at aluminium er godt isoleret. Det er det. Yes. Nu er vi så nået til det tidspunkt i showet, hvor vi skal se, hvor at aluminium det er i vores hverdag, fordi der er mange flere steder, end jeg tror. Og det har vi lavet også en lille film om, selvfølgelig. Det stopper sgu lige en kold Tuborg. Når man snakker om Tuborg eller Carlsberg, så kan I se øldåserne her. Hvad laver de? De er lavet af aluminium. Det er det. Ja, det er også rigtigt. Det er lavet af aluminium. Og for at det ikke engang skal være løgn, så hvis du har en flistrøje på, så kan det være lavet af en øl. Det kan være lavet af en øl, fordi man har brugt aluminiumsdåser, når man genbruger det så. Genbrugte aluminiumdåser, de bliver lavet om til flistrøjer. Men nu kommer den film, vi skal vise. Eller shortfilm, hvor vi også taler, sådan, der er noget musik, så hvis du lige sådan cutter på en sjov måde, så er det rigtig interessant, sådan her. Ja. Og nu bliver det rigtig sjovt. Så er det vist tid til at snakke om aluminium i hverdagen. Hold det kæft, man. Jeg kan sgu slet ikke vente, du. Jeg tror, der bliver noget med øl.
Aluminium findes også rundt om fyrfadslyset i din hyggelige hverdag på toilettet. Aluminium findes også på visse cykler. Det gør dem lettere og hurtigere. Ja. Men husk nøglerne en anden gang, ikke? Aluminium findes også på biler til dem, der har været kloge nok til at købe alufælge. Det er sat tydeligt her, at vi præsenterer nogle, der jo så ikke er alufælge. Men det kan man altid få, hvis man har været smart nok. Det vi ser her, det er jo så... Og det kæft, Andreas, så går vi over til vores, eller min kværn selvfølgelig, som er lavet kun af aluminium. Det er den jo så ikke. Det er jo så ikke nogen motorcykler, der er med. Nej, okay, men det kunne være fedt at få det flere den alligevel, for det er altså en fed kværn. Ja. Du finder også aluminium i hverdagen, når du skal pakke en madpakke ind til dit lille barn, der nu skal i skole. Det gør, at maden holder sig og ikke bliver dårlig. God til mayonnaise og remoulade. Husk altid en god drink. Pilsner. Det var jo en udmærket film. Ja, altså jeg håber, I lærte noget i hvert fald. Måske vidste I meget af det i forvejen, men Det håber jeg så skulle genfortalt jo det. Det har I kraftigt med godt af. Det har I, og nu husker I det. Så er der forsøg igen. Yes, Med sanden. Og den her gang Der handler det om at fremstille brint. brint ud af aluminium. Og har vi aluminium her. Og afløbsrens, det havde vi ikke noget af, men Der er sgu en kold pilsner, det kan ikke blive bedre. det er altså aluminium og afløbsrens. Og vand. Og vand. Og vandet er kun til at fortynde det. Og det kaldes crofty bombs eller drain cleaner bombs. Så er der sgu forsøg for anden gang i dag. Det bliver sgu rigtig spændende nu med bomber, jeg ved sgu ikke hvad. Der ser vi den så. Hvor Der ser har vi Crofty blandet sølvkugler og vand og afløbsrens. Bang, siger det. Yes. Så er nummer 2, Markus i baggrunden. Det der sker er jo, at afløbsrensen det får sølvpapiret til at ætse. Det danner brint. Danner simpelthen brint. Og det øger lufttrykket. Og der sagde det bange, hva'? Ja. Det danner altså brinten, og det øger lufttrykket inde i den her bombe, som ja, så til sidst springer jo, fordi der er så meget lufttryk rundt. Jeg tror, det er i flæsen. Så Øh, kan vi så se den anden i slow motion igen. Det kan vi, og du skal ikke komme for tæt på det her røg her, fordi at, som sagt, det er pissegiftigt at få i øjnene også. Det er noget værd noget. Bange igen der. Nu må jeg godt Du kan se Markus i baggrunden, man er helt skræmt for viderestand, fordi det er en stor bombe. Så pas på det her. Det er også brandfarligt, det her Ja. røg her, så pas nu på det. Ikke? Pas på. Ja, det var et flot forsøg med de bomber, det var det. Ja, buha. Boom! Nu skal vi til at slutte af. Vi er færdige for i dag. Og det gør vi jo. Med En en lille sang. lille sang. En sang, vi har lavet. Sangen hedder Aluminium. Ja. Tilføjet med en lille musikvideo. Vi ses. Det var Aluboys for i dag. Hej. Hej. Der er intet lige så dejligt som noget dejligt sølvpapir. Det tiltrækker så mange dejlige søde piger. Oh yeah, shoo-be-doo-ah. Aluminium, pisse dejligt til mig. Aluminium, kæft det savner dig. Aluminium til min dejlige bløde krop. Aluminium, jeg kan fandme ikke få nok. Aluminium, jeg kan ikke sige stop. Oh yeah, shoo-be-doo-ah. Aluminium har 3 ioner i. Og det er fordi, det er det eneste rigtige at sige. Oh yeah, shoo-be-doo-ah. Og nu skal vi til at slutte for i dag. Det gør vi ved at sige tak for i dag. Oh yeah, shoo-be-doo-ah.